Det er det. Jeg har brugt cirklen for flere generationer nu. Det er det, du skal have i din fremtid. Det er det, jeg gør. Jeg har brugt cykler, og nu skal jeg bruge andre for cykler. Men du har været der, og du har danset og hoppet for den smerte. 20 år isolation. Jeg har prøvet det hele, Bubber. Det er godt. Er du klar? Ja. Du kan jo lige starte med at præsentere dig selv. Jeg er Ebo Larsen. Det er det, du gør. Jeg er kendt som flugtkongen. Ja, flugtkongen. Men nu jeg har lavet hele mit liv om. Jeg har været ude snart 2,5 år. Ja. Så nu vil jeg vil begynde at heale og sådan noget, og massere. Fordi det har jeg altid haft gave til. Ja. Så Hvornår har du besluttet dig for det? Jeg har altid vidst det. Men nu har jeg gik for min kone efter over 6 år. Ja. Så jeg begynder at finde mig selv nu. Jeg har faktisk fundet Gud. Jeg ved ikke, om du lyder vildt. Men altså, for Gud er bare ved mig. Gud, det står bare for det gode. Ja. Det gode og det rene og de åndelige principper. Det er det handler om. Det er ikke noget mere. Det er det gode, ikke også, at man skal følge. Det rene. Og vi går du ned i din ånd. Jeg får ud af med ånden. Du mærker 5.000 gange mere i din ånd, end du gør op i din hjerne. Og alle mennesker, de er op i deres hjerne hele tiden jo. Men hvordan mærker du så ånden? Altså, det er jo noget, man skal lære. Jeg har altid mediteret sådan noget, der kunne jeg ikke komme ned i min ånd. Der har jeg ikke forstået det. Det var først ligesom, at Gud greb ind. Jeg lærte det. Hvordan greb Gud ind? Det er svært at forklare, ikke også? Jamen, var det en kærlighed, der så du noget? Det var i ånden, det er jo ånden. Ja, som du ligesom... Ja, så giver ham lige de rigtige oplysninger, hvad jeg skal arbejde med. For hvor længe skal jeg holde det ud her? Så det bliver bare ved med at være noget. Altså, det er jo ikke bare en åbenbaring, man skal have noget. Altså, det er jo 1000. Fordi man er helt forskruet. Jeg har levet under nogle helt forkerte regler, og det har været det rigtige for mig. Men hvis du lærer alle de forkerte ting, så er det kun det, du kan. Ja. Du kan ikke gøre noget, du ikke har lært, jo. Man opererer i hvert fald tit ud for det, man kan. Ja, det er rigtigt. Og det er også sådan, at hvis du kommer i behandling, så siger du, at du skal smide alt væk. Hvad snakker du om, at man ikke smider alt væk? Nej. Så må man ikke, det er ikke nogen, men det skal man. Man skal faktisk starte helt forfra. Men det, du har gjort? Det er det, jeg har gjort. Og det jeg siger, man kamp, det er helt vildt, ja. Jamen, så lad os lige bare lige køre tiden tilbage. Altså, hvor er du født? Hvordan? Jamen, jeg er født i Svendborg, men jeg er opvokset i Odense. Ja, og hvordan med dine forældre? Min far han var også kærlig, men når han drak, så kunne han godt være voldelig. Så han var alkoholiker? Ja, han var alkoholiker, men han var hårdt arbejdende jo. Han havde sin egen slagteri og slagterfirma, ikke også? Så han var virkelig dygtig arbejder altid. Passede sit arbejde? Ja, jeg har altid været rundt. Det var naturligt gård, men dengang de drak øl, når man arbejdede. Ja. Der måtte man godt drikke øl, når man arbejdede, når man kørte rundt. Det gjorde man. Ja. Han havde sin chauffør. Ja. Ja, så det gjorde man. Og så voksede du op og så din far drikke, og mødte din far fuld. Ja. Har du taget skade af det? Jeg har mere taget skade af, at han banket min mor så meget måske, eller jeg har mere taget skade af, at der er utryghed hjemme. Ja. Det er der utryghed hjemme jo, så er du på overlevelse fra start af jo. Ja. Det var det. Fordi han kunne finde på hvad? Ja, altså han har smadret min mor sønner sammen. Altså, det har du set? Ja. Altså flere gange? Ja, jeg har stoppet det. Jeg gik altid imellem. Jeg har altid gået imellem. Og hvad gjorde han så? Jeg måske blevet kastet lidt også rundt, men altså... jeg har stoppet det, som regel. Ja. For han kunne godt se, at den var gal. Til sidst fik jeg stoppet det, ja. Hvor gammel var du, da du begyndte at gå imellem din far og mor? Der har ikke været. Jeg har gået lige forbi lige af, har min mor sagt altid. Hun har også sagt, at jeg har altid været frygtløs. Aldrig været bange for noget. Jamen, så har du været 3, du har været 4? Ja, mindre. Jeg har højst 3-4 år, jeg også. Fordi du kunne godt se... Ja, det var først, da jeg var 11-12 år og gik imellem ham, så stoppede han. Du kunne godt se, at det var galt? Ja. Hvad sagde din mor til det her? Eller hvordan snakkede vi sammen? Vi slet ikke om. Hun har altid bare sørget for, at jeg skulle se min far, det var vigtigt. Så hun har altid sørget for, at jeg kom på weekend. Det var 6 år, der flyttede vi helt fra ham. Så til byskilt? Ja, og så kun de første 6 år kom vi. Så flyttede vi helt fra ham, så kom han bare en gang imellem forbi. Og så tog din mor dig med? Mig og min anden bror og mine 2 andre brødre. Og så har jeg 2 andre søstre også, der er ældre. Ja. Og hvad så, var der så ro i hjemmet, eller fik du den ro, som du manglede? Ja, det ved jeg ikke. Han kom jo stadig rendende. Det var det også, jeg skilte dem. Ja, der er også. Og hun har også svinget ham. Altså, der er sket mange ting. Det er jo mellem dem. Det er deres. Og der har jeg altid tænkt, når min mor kunne tilgive ham, så kan jeg også, fordi det er hende, der går ud over. Ja. Lever de stadig? Nej, de døde begge 2. Ja. Du flyttede fra dem? Du flyttede fra din mor? Nej, jeg røg familiepleje. Hun blev tvangsfjernet. På grund af? Efter væbnet som 13 år. Du selv var i gang i? Ja, jeg røvede en tank med en bagnet.
en sabel, jeg smed lige ned i det 2 gange. Og så sagde jeg, så er det penge. Jeg var allerede blæst helt der som 13 år, kan du godt se. Jamen, hvordan kunne du få den... Ja, det var fordi, jeg har gået sammen med de andre ældre, der var 5-6 år ældre end mig. Ja. Og de var helt vilde med mig, for jeg har aldrig været bange for noget. Jeg gjorde det bare. Okay. Altså højder har jeg været lidt bange for, men det har jeg så også omvendt altid. Men altså, det er det eneste faktisk, jeg har været lidt, der går usikker, det er højt op, hvis det er meget langt noget. Højdeskræk. Ja, det har jeg, men altså, jeg har jo lavet lidt kravlet lidt højt op fra mange gange. Ja, men det har jeg det svært med. Altså, den kører stadig lidt. Men kan du huske det der væbnede røveri som 13-årig? Ja, jeg sagtens huske det, ja. Hvad fik dig til ligesom at sige, den tager jeg? Ja, det var fordi, at min ven, han havde lige været hen på tanken dagen før. Ja. Og det var lige nede ved Oscar til Asger, der havde der tanken op. Altså, det er sådan en herre, der er på 50 år, der har tanken Asger. Vi kan jo hans navn, når det er helt galt. Undskyld, Asger. Ja, men det var ikke ham, der var der den dag. Til fyraften så rev han lige den der taske ud af hånden på ham, og så stak han af. Så troede han, det var omsætningen. Han havde jo med hjem om aftenen, men det var bare hans madkasse. Og så var han låget hjem til mig. Så fortalte han, så blev vi enige om, så lå alle pengene inde på tanken jo. Når han ikke tager dem med om aftenen, så må de ligge inde på tanken jo. Gjorde de så det? Så ville vi rundt efter. Nej, vi tog kun kasserne alle morgen. Men det var dig alene, de andre? Nej, mig og en eller anden. Okay. Jeg var 13, og han var 15. Så rød vi alle morgen og pengene, og så tog vi til København. Ind på Paladset og Christiania. Og havde en fest. Ja, og han var stukket af fra familiepladser, og han gik i den samme trøje, som han var stukket af i, som han havde lavet røveri i, og så han blev taget på det, og fik et halvt år. Og blev du så også taget? Ja, vi var mindre år, jo. Ja. Jeg røg familiepladser. Ja. Og det var så ligesom, kan man sige... Så blev jeg tvangsfjernet, ja. Og på grund af det røveri, eller også... Fordi jeg har været kriminel. Ja. Jeg har ikke lavet andet end kriminel. Så der har været chancer, og du var på et skråplan? Jeg var langt ud, ja. Der var det for senere nummer. Ja. Jeg skulle falde i meget gang tid før. Men vidste du godt, det var forkert? Eller hvordan? Det er da, jeg gjorde det så mange år, så det var det rigtige for mig nu. Ja. Jeg har ikke gjort det andet, siden jeg var 6 år. Nej. Jeg gjorde det de første 6 år, kunne du ikke jo. Vel, smart, altså. Ja, hvordan var du kriminel som 6-årig? Det var fordi, jeg gik sammen med dem, der var 5-6 år ældre end mig jo. Ja, for sådan. Ja, ikke? Så du er blevet lokket med i nogle situationer? Ja, jeg ved ikke, om jeg blev, men jeg var frisk selv på den jo. Ja. Jeg elsker spænding jo, det var det. Men hvordan kunne du føle det? Altså, hvad giver det? Altså, det er adrenalinkilde, og det er jeg altid, det er fordi, jeg er hyperaktiv. Jeg er spændingssnakker. Jeg har været spændingssnakker, men ja. Vildt nok. Ja, både og, ikke også? Ja, det er det jo godt, fordi så oplever jeg meget, men jeg har bare lige brugt min energi på de forkerte ting, jo. For jeg er ikke vidst bedre, ikke? Det er jo det. Hvad med i familiepleje? Fordi de ville jo kunne de ikke rette dig op? Kunne de ikke hjælpe dig? Er det en god idé at være? Ja, nogle altså, fordi den første, de var gode, ikke også? Men det var lidt for sent, jeg var for herligt. Ja. Jo, hvis du kunne tage mig helt væk fra det hele, så jeg ikke bare kunne stikke af ude på en ø, så havde det været at hjælpe mig. Mm. Det var for nemt at stikke af om natten for mig, og det var det, jeg var vant til. Ja. Og så er jeg tilbage ved det gamle igen nu. Der kan jeg kun søge tilbage til det gamle, hvis jeg var flugt, jo. Og det gjorde jeg allerede dengang. Altså. Hvor lang tid blev det ved? Ja, det var ikke så lang tid. Vi var ude at sejle og sådan noget der, sejle op igennem Sverige og sådan noget. Det var nogen, der havde flere både og sådan noget. Så jeg lærte med at arbejde på landet også. Ja. Jeg gik i 8. klasse lidt et stykke tid, men altså tømte jeg pengeskabet 2 gange på skolen. Var det fordi, du manglede penge? Eller fordi du Nej, det var spænding der, så kom jeg ind, så sådan en ordentlig pengeskab. Så blev man jo lidt nysgerrig at se, hvad jeg ser med den tid. Ja. Så ikke engang jeg tømte, så sagde jeg til min klassekammerat, så sagde han jo det hele. Så kom jeg til at arbejde på en gård, så jeg skulle arbejde pengene af. Så samfundet har hele tiden været der? De har hele tiden prøvet at... Ja, det kan man sige. De har, i starten der har de jo... Der kan man sige, det har de jo egentlig. Men de har gjort det. Ikke med mig jo. Det var bag ens ryg. Alt blev altid bagtaget bag ens ryg jo. Det er jo ikke noget, de har spurgt, hvad kunne du tænke dig? Men du bliver tvunget ud i noget. Det er der ikke nogen, der kan lide. Jeg bare blev kastet et eller andet sted hen, og så skal du være her. Og så er det dem, der bestemmer over dig lige meget hvad. Mm. Og du kender dem ikke engang. Så det havde du ikke respekt for? Nej, det har jeg ikke respekt for. Men hvornår begyndte du at ryge ind i spjældet? Det er lige snart jeg fyldte 15 år. Fordi der stopper det her under den så er der ikke noget at komme med. Altså. Hvordan er det at sidde i fængsel som 15-årig? Ja, det er jo ikke rart for nogen, lige meget hvor gammel du er. Du er frihedsberøvet, ikke også? Du er låst inde på en selv om natten. Men 15 år i en forrådet verden, fordi det er jo, hvad det er. Det er jo det. Totalt, ja. Det er jo det. Så har du, der er du så på egen ben, jo. Mm. Der er du nødt til at lære at overleve.
Hvad med din bror? Hvad med familie? Hvad med onkler og tanter? Hvad med din far og mor på det tidspunkt? Min far og mor har altid besøgt mig, men og så min storebror, han er blevet skudt i russisk roulette som 15 år. Han har hvad? Jo, blev skudt igennem hjernen i russisk roulette, så han er på sådan hjem. Okay, det lyder også voldsomt. Ja, det skal man ikke snakke om, men han er faktisk, han har det godt i forhold til, der er ikke, han har det faktisk godt, så det skal vi være præcis for, at han lever. Det er klart. Har det godt, men han skal lige have lidt hjælp, så. Ja. Hold da op. Ja, så I var en splittet familie, kan man roligt sige. Jeg har altid syntes, at de elskede mig, min far og mor. Så hvis man tænker så om der har ikke været tryghed, og min mor, jeg var ikke respekt for min mor. Ja. Vel, jeg skulle åbenbart en masse igennem, det var det. Jeg skulle have en stærk karakter. Ja. Nu mere du kommer igennem en stærk karakter for mig. Gør man det? Det er det, man gør. Hvis du overlever det, så får du en stærk karakter. Det siger sig selv. Ja, men du er vel også såret på en eller anden måde, eller ramt? Ja, man har også ramt jo. På stykker lidt. Ja, men man skal bare vælge til noget positivt. Ja. Og det var du god jeg kom helt derud, hvor jeg var klar til at dø. Du skal tænke mig, at jeg har set 20 år isoleret, ikke også? Altså, jeg kunne sige den syge ting. Vagterne har slået mig ihjel og kvælt mig. Ja, men vi er nået til der endnu. Nu er det 15 år. Nu når vi 15 år. Ja. Og hvad får du en dom for der? Nu ryger jeg først bare ind der startede med pædagogisk anbragt, men så tror jeg mig ud. Den eneste gang, jeg har troet mig ud som 15 år, det var derfor i Ely af. Der kom det ud? Ja, der smuttede vi, fordi der fik vi lige nok, der skulle vi ud til nytår. Nytår, det var en speciel dag for sådan nogle unge nogen som os, jo. Så du aldrig har været bange for heller at bruge vold? Jo, jeg er altid imod vold. Ja. Jeg bruger aldrig vold, for jeg har altid... Jamen, der har været så meget, der var ikke så mange andre muligheder. Man tror også ved noget røveri, jo. Ja, men det er det, jeg mener. Det er jo... Det er jo det, du tror også ved røveri, og det er ligesom... Det har jeg ikke tænkt, det var så alvorligt, for jeg ikke kom nu, men man tror stadig jo. Ja. Og psykisk, det kan være faktisk værre end fysisk, jo. Ja. Ikke? Men har du tænkt på offerne? Men det tænker jeg ikke på dengang, nej. Det er heller ikke offerne. Altså, det er mere, jeg er imod fysisk vold. Jeg er opvokset med selvforsvar, fordi min storebror, han var professionel judokæmper jo. Flere gange med danmarksmester. Jeg har også selv gået til kanal jule. Jeg er opvokset med selvforsvar, altså man bruger kun vold til selvforsvar. Men det ved jeg godt, altså, jeg tror også lidt under røveri, man jernvasker sig selv, ikke også? Det er jo det, man går i dyb benægtelse jo. Fordi man lever under nogle andre lov jo. Du skulle lige tænke på, at man lever under nogle andre lov. Ja. Det er junglen, du lever under, og det er de regler, der gælder jo. Det er jo det. Ikke? Det er det, du er opvokset med de regler, så det er dem, der gælder jo. Fordi ellers kan du ikke leve i junglen. Nej. Vel, du kan ikke leve i junglen og så bare sige, ha. Du må ikke gøre mig noget. Så bliver du spist jo. Tough. Det er jo sådan, det er, ikke? Men det er ikke at leve, det er at overleve. Ja, jeg har kun overlevet indtil videre, nu skal jeg til at leve. Så når du kommer ud hver gang, så har du også de samme, som ikke ved dig det allerbedste måske. Og det er også det. Altså, der er ikke nogen, altså... Jamen, du kommer ud i junglen igen jo. Du kan kun, så kan du skaffe et helt ny vennekreds. Nu har jeg, altså selv mig, og jeg har jo så ordentligt kommet nogle gode men jeg har sorteret alt fra nu. Jeg har isoleret mig selv de sidste 8 måneder. Og så er de faldet alle sammen. Førhen så gik jeg altid og hjalp dem alle sammen, men jeg tænkte, nej, nu skal jeg til at prøve at hjælpe mig selv i stedet for. Finde ud af, hvad jeg vil. Ikke? Også, jeg ved, jeg har altid haft det der healer i mig, og er meget dygtig til at massere og sådan noget, og jeg kan heale bare med min tilstedeværelse. Og fordi jeg er dygtig til at forstå, fordi jeg er så åndelig som jeg er, så jeg kan læse folk. Jeg kan mærke deres følelser. Var det godt? Og det er alt det, du har været igennem nu her, der har sat dig i det sted? Ja, der har gjort mig så stærk, jo. Ja. Er det ikke rigtigt? Fordi du bliver mere og mere hele tiden skarp. Du er nødt til det overlevelsesinstinkt, og du bliver presset hele tiden. Så lige pludselig, det giver evner. Så er du nødt til at være nede i nogen for at være med, altså, fordi ellers overlever du ikke. Første gang, du sad i spjældet som 15-årig, rigtig spjæld, hvor lang var det? Det var ikke ret, fordi jeg stak af, så ville lige komme tilbage. Så røg jeg til en anden familiepleje. Der fik jeg nåede at få en chance med, hvor jeg fik en dom til familiepleje. Jeg fik 3 betingede domme, inden jeg fik en ubetinget. Det er fra 15 til 16. Der fik jeg 3 betingede domme, hvor jeg bare lige satte varsel. Jeg satte varselfingre det stykke jo, 3-4 måneder. De første 2, der sagde jeg bare varselfingre nogle gange, og så ud igen på gaden, og så med det samme, fordi jeg var rigtig vild. Altså, jeg var helt vild. Jeg var alt for vild, jo. Vildere end alle andre. Altså, det var ekstremt. Jeg har altid været helt ekstremt. Men det er da vildt, du ved det. Altså, du ved det. Jeg var helt ekstremt. Det kan jeg godt se nu. Altså, jamen, var det fordi, du skulle imponere de andre? Altså, fordi jeg har energi som ingen andre. Du kan ikke brænde min energi, jeg kan blive ved. Det er det. Jeg brænder hele tiden, altså. Du kan ikke køre mig træt.
Så det var skruen uden ende, det der? Og før der løb jeg, nu er jeg begyndt at få ro på. Ja. Jeg vil godt høre på dig. Altså, nu kører jeg mig selv op. Jeg skal lige huske, træk vejret. Træk vejret, ja. Jeg er ikke med lader. Det kan jeg slet ikke trække vejret først. Men det er en fantastisk historie. Altså, det er det. Men det er jo også ligesom, kan man sige, trist at tænke på alle de mennesker, der har været ofrene undervejs. det er ikke godt, jo. Så det er bare for bilteori. Det kan smage en hel familie, jo. Ja. Ikke? Det er jo det. Og jeg står 1000 af dem måske, ikke også? Hvad med din plejefamilie? Har du nogen kontakt med dem sådan generelt? Nej. Og den anden, altså, det skal jeg ikke sige noget om, men nej, altså, jeg tænker, de var mere for pengenes skyld. Ja. Skulle bare under have, så der var slet ikke noget, der var ikke, jeg ved ikke noget jeg ved ikke om det pengenes skyld, der var ikke kærlighed i det. De vidste ikke, hvordan man skulle kærlighed i hvert fald. Så kan man også bare sige, de har ikke lært andet. Det var andre tider før, ikke også? Altså, men folk har brug for kærlighed og forståelse, ikke også? Og anerkendelse. Det er det, alle mennesker har brug for. Hvis folk gør noget, så er det fordi, de har smerte inde i sig. Ja. Man gør ikke noget, hvis du ikke har smerte inde i sig. Det gør man ikke. Så har man en uforløst smerte i sig. Tror du, det er det? Ja, så har man uforløst smerte i sig. Ellers man ikke gør noget. Man er blevet misforstået jo. Jamen så fortæl mig lige den smerte, som du gik rundt med som ung menneske. Som ligesom du siger nu, er den grund til, at du overhovedet gik så langt kriminelt. Fordi hvis du ikke har haft den smerte, så havde jeg levet i en velfungerende familie. Ja. Og så havde de taget sig af mig. Og lært mig de rigtige ting. Det er jo det. Der var smerte i familien, det er jo arveligt. Det er jo det. Jeg har brugt cirklen for flere generationer nu. Det er det, du skal have i din fremtid. Det er det, jeg gør. Jeg har brugt cykler, og nu skal jeg bruge andre for cykler. Men du har været der, og du har danset og hoppet for den smerte. Over 20 år isolation. Jeg har prøvet det hele, Bubber. Ja. Og ikke nok med det. Og jeg skal ikke køre det her, men stadig, de har slået mig ihjel. Og de vagter, der har slået mig ihjel, og jeg er dømt for vold imod, dem har jeg været underlagt 5 år efterfølgende, for de skulle tage vare på mig i isolation. Hvorfor forstår du det? Og så 4 år mere med deres kolleger, hvor de bare vil have mig ned på alle måder. Og det kommer frem i min bog. Jeg var ved at skrive min bog. Og bare vent her om halvår, min bog kommer frem. Og jeg har beviser på alt. Korten falder helt på jorden. Alle sandheder kommer frem. Altså, jeg har ikke brug for at nævne noget om det kriminelle med hvem er hvem. Det er jo ikke sådan, at alle sandheder om mig, min person, for det handler om mennesket jo. Alt handler om mennesket og forståelsen. Ikke? Ligesom med Bibelen, der er mange sandheder i det. Det er jo sandheder i alt sammen jo. Det er jo bare at prøve forståelse på mennesket. Ja. Og så kan du kalde det højere vej, du kalder det vel selv. Eller du kan bare din indre ånd, din intuition. Den er 5.000 gange stærkere end op i din hjerne. Det er det, du siger. 5.000 gange stærkere. Men det, jeg synes, der er interessant også ligesom i det, du siger, det er, at den smerte, du har haft inde i den gør en stærkere, og det gør en mere skarp, jo. Jamen, og det er den, der ligesom har hvis den ikke havde været der, havde du ikke været kriminel, som du siger, du har været. Nej, det tror jeg ikke. For så har jeg fået kærlighed, jeg skulle have haft. Dulme det så at gøre noget? Altså, var det adrenalinen, der... Ja, det er det nu. Jeg tror, at nu er jeg helt rigtig godt. Ja. Nu på det er... Først er jeg i ånden, har jeg hele tiden været ud af det der. Ja. Det har jeg vildt længe. Det kommer først i ånden jo. Ja. Så er min hjerne også nu. Okay, nu er jeg begyndt at lave min hjerne om. Men det er ikke nok. Så har du kroppen også. Kroppen kan også lidt reagere på det, den kender til. Før har den det ikke godt. Hver gang du bare får det, du kender til. Og jeg kender til smerte. Hvis jeg så ikke får den, så mangler kroppen nu. Kroppen skal også fandes til det. Det er endnu sværere. Det er rigtigt. Jeg tror bare lige, det hjernen og ånden, det er ikke nok. Skal lige have kroppen med os. Kæmpe fine indstilling. Ikke også? Og det. Nu har du også haft tid i dit liv til at tænke over alle de her ting her. Ja, det er først de sidste 8 måneder, jeg går op for mig. Hvor gammel er du nu? 51. 51 år. Så det er nu, den er ved at køre, det kan du mærke. Ja, men jeg har også været ude, og det vil sige, at jeg er blevet næsten 2 år, og så fik jeg nok af, at jeg blev smidt ud, og det og så tænkte jeg, okay, nu skal det med mig selv. Lad os tilbage der. Vi er i fængsel. Du kommer ud, du kommer ind, du kommer ud. Nej, jeg kommer ikke ind og ud. Altså, jeg får nogle betinget om. Ja. Jeg får en første ubetinget. Jeg laver faktisk rambrugt med Roland Møller, som skuespiller, som er med 16 år. Det var få måneder. Fordi der skete... jeg var på springtur efter gummigridsflugten. Det var på gummigridsflugten, og så havde jeg siddet sammen med en... Så kom jeg op til... Så hende der, hun blev vild med mig. Hun har haft en kæreste i 6 år. Ikke? Og hun var kun 20, det jeg skulle tænke på. Så det var siden hun var 14, hun var sammen med ham, og vi var kun 20 år begge to der. Så blev vi gift, ikke også? Det er også tidligt. Og så ham der... jeg var på springtur, han slikker helt vildt røv på mig, ham der David, ikke også? Det er også simpelthen navn. Men så viste det sig lige pludselig, at hun besøgte ham, samtidig med, at hun besøgte mig. Det gider du ikke. På vedståelse. Nej, de har ikke sagt noget til mig.
Jeg får da videre en anden indsat, at han har set min kone nede på besøgsgangen. Jeg har det autisme. Du kan tænke på et menneskeliv, ikke også? Der bruger vi 7-8% af vores hjerne. På et helt liv bruger mennesker kun 7-8% af vores hjerner. Det er jo ikke meget. Det er ikke meget. Prøv at du kunne vække de sidste 93 op, eller 92 op. Bare du kunne doble det op til 16%, kan du se, så vil det jo helt vildt, jo godt forstå. Kan du godt forstå det? Har du ikke set med autister? Det er jo ikke for sjov skyld. Så kan de forskellige ting med tegn. De har nogle andre steder, fordi de har vækket andre ting op i din hjerne. Din hjerne kan meget mere, hvis du bare får vækket de rigtige ting op. Jo. Og det er det op i ånden, det er det, du skal have vækket op. Jeg kan godt mærke, at du er spirituel. Ja, kan du godt tænker på det hele tiden. Ja, det er det, fordi det er så ægte, og det er så stærkt. Ja. Men det er jo skønt, at det er kommet til dig, fordi jeg mener bare, der er også meget... Jeg fik opvågning, og jeg altid været interesseret for mig, men der fangede jeg forstod det ikke. Og prøvede, altså, det er fusk. Jeg fik en opvågning, så jeg forstod det, altså, så kom der lige en rød tråd igennem alt, hvad jeg har lavet hele livet. At det er faktisk en optræning, jeg har været. Jeg skulle lige igennem alt det for at få den karakter, jeg skal, fordi jeg har et stort budskab. Jeg skal manifestere sandheden i min bog, jo. Min sandhed om mennesket. Ikke at jeg skal udgive en eller anden menneske, jeg skal udgive mig selv som menneske, og være sådan, jeg opfatter mennesket. Fordi det der er vigtigt, jo. Det er det, der er fordi, vigtigt. Ja, godt, fordi den er helt galt. Nu er det bare en masse larm, vi må ikke tænke selv nu. Ikke? Du skal forstyrres hele tiden, jo. På de telefoner der, altså. Jeg har taget over mig næsten, altså det er jo belastende, det der, du får slet ikke fred. Der er du, som hun også sagde, min eks der inde i fængsel, når vi har besøgslejlighed i 23 timer. Der er ikke nogen, der kan ringe til dig eller noget. Det er ægte tid. For der er ikke nogen, der kan forstyrre dig, når du er låst inde i et besøgsrum sammen med den indsatte. Eller den besøgende. Så er det kun os. Det er kun, hvis du ringer på. Ellers er der ikke nogen, der forstyrrer dig. Det er jo rigtig tid. Er det ikke rigtigt? Du skal ikke være bange for, at der er nogen, der kan... Hvad du snakker om tiden så? Har du brugt din tid rigtigt? Nej, jeg har brugt flere år, ikke? Også fordi jeg virkelig jagtede mig på at dyrke mit had. Det kan man være vred. Det er det, som jeg altid i den her Terminator, hvor andre siger, det er bedre at være i vreden end i frustrationen. For frustrationen, så giver du altså, så kører du dig selv ned. Ikke? Jeg ved ikke, om det var frustrationen, det var et andet ord, han brugte for tabelsen, eller hvad hedder det, eller andet. Jeg er ikke god til det ord, men det er sådan en, hvor du i hvert fald tager dig selv, ikke? Og så er det bedre at være vred, så kommer man sig selv lidt stærkere på nogle måder. Men vrede er heller ikke godt, fordi hvis du kun dyrker vreden, så kan du kun begynde at dyrke hævntavler til sidst, jo, når du får nok. Og når flere år du dyrker dem, når værre bliver de jo. De kan kun blive mere og mere indspekuleret. Helt tiden finder du på noget nyt. Hvordan kan man ramme så mange som muligt? Det er jo sådan, hvis jeg skulle dø på grund af mine tyrannerne, så skulle jeg have så mange tyranner med mig at dø som overhovedet muligt. For mit liv, det var mere ved at tusind af dem. Sådan har jeg det godt. Mit liv, det er for mig, jeg vil aldrig kunne skade mig selv. Ikke? Men jeg har prøvet ind i isolation, hvor jeg bare har haft lyst til at skrige. For det gjorde noget ikke? Hvor jeg bare tænkte, hvor jeg egentlig har bare lyst til, men jeg kunne ikke skade mig selv. Det vil jeg ikke godt, så vil jeg lade andre gøre det. Så er jeg ligeglad. Men jeg kan bare ikke gøre det selv. Så vil jeg hellere gå i krig, blive skadet. Ikke? Jeg kan ikke finde det. Men jeg kunne godt, for det er smerten ind i, bare være lidt så skrige op, men man vil ikke skrige op, for så føler man så helt dum også. Ikke? Hvad kunne du have gjort anderledes? Hvad kunne du have gjort anderledes i dit liv? For ikke at havne i de situationer? Det er jo svært. Hvad skal en dreng vide, hvad man skal gøre? Er det rigtigt? Ja. Det er meget svært. Men du ved det jo nu. Ja, det er det. Altså, jeg kan jo hjælpe mange, og det er også det, jeg gerne vil. Jeg vil sprede sandheden ud, så er der så mange, der kan vågne op som muligt. Jo. Men man skal helst have fat i dem så tidligt som muligt. Fordi at, jo mere herligt det er, jo sværere er det at komme ind til, sådan er det bare jo. Hvad havde du? Hvad jeg havde? Ja. Havde hvad? Hvad havde du? Altså, hvad var dit had? Hvem byggede du dit had imod? Det var betjentene jo. Altså, ja. Jeg har været spændt fast, hvor jeg kvælte mig 3 gange til at dø. Der er lidt af vagter, som vidner på. Og jeg har rapporter og sådan noget på det, også, hvor jeg skulle genopleves. Kun fordi jeg var heldig en helt anden vagt, når der genoplevede mig at give mig ilter der. Jeg tror ikke, det skete i et danske fængsel. Nej, og de kvælte mig alligevel godt, har jeg været underlagt de der samme vagter 5 år efterfølgende. Altså, du skal se nogle rapporter, jeg har, men bare vent, det får jeg se i min bog. Så der kan de komme, det kan de ikke skjule det der. Det er helt sødt. Ja. Det kan man slet ikke se ind i, hvad jeg har været igennem. Jeg burde ikke have overlevet det. Det er kun fordi Gud han har pusset ud i mig flere gange. Altså, hvad jeg har kørt galt, altså.
Jeg knækkede 30-5-6 meter op i luften, fordi jeg ramte ned i stengæren med 160 km i timen. Ikke? Og røg ned bag. Jeg har aldrig fået en skam. Altså, jeg ruller rundt. Altså, jeg har virkelig haft nogle vilde ikke? Så Gud, han har reddet mig mange gange, dog. Han har større planer med mig. Og redder dig i dag? Han har reddet mig. Nu er jeg, ikke også? Nu er han endelig begyndt at få banket lidt af liv i mig, for det er også det, mig, ikke også? Det er, ikke? Men jeg klarede det selv uden hjælp, dog. Så det her... Ja, men det er ikke været nemt, at du ser sig her. Og jeg skal kæmpe hele tiden, jo. Det er det. Hvad er det vigtigste for dig nu? Det er, at man skal holde disciplinen, og så må jeg ikke fjerne fokuset fra det, fordi så ryger jeg tilbage i gamle år. Mm. Det er stadig, ikke også? Hvad med kærlighed? Ja, men altså, det har jeg også, at der er allerede en, der er bestemt for mig og alt muligt. Der er en sjælemand, der er bestemt for mig derude. Mm. Det har jeg også fået at vide. Familie? Ja, nu får jeg familie. Mm. Og ja, familie, man slet ikke fatter. Det har jeg fundet ud også spirituelt. Jeg er i familie med store mennesker rundt omkring, som jeg slet ikke tror, men det kommer frem. Det kan jeg bare mærke. Som jeg også siger, min søn er heller ikke fra en virksomhedsfamilie. Det kan jeg også mærke, selvom hun aldrig har sagt noget. Jeg ved det bare, det er ikke virksomhedsfamilie, det der. Det er en, jeg har drømt om hele mit liv ind i fængsel, jeg har bare ikke vidst det godt nu. Hvordan er det? Det er helt vildt, jeg fatter det ikke. Det er ting, der sker, og så har jeg drømt dem først. Jeg fatter det ikke på stedet. Jeg fatter det sgu ikke. Undskyld. Ja, det er helt vildt. Det er helt vildt, hva'? Det er jo godt at høre. Ja. Så du er det rigtige sted? Jeg er det rigtige sted, jeg går. Jeg skal bare lige få rejst mig helt nu. Jeg er lige sidst på plads, så er der ikke råd. Så skal jeg bare i gang og blive selvstændig. Held og lykke. Tak. Tak, Mogens. Held og lykke. Mange tak, Mogens. Så det væsentligste for dig nu her? Jeg skal finde mig selv og disciplin. Man skal dem ikke ryge tilbage til det gamle der. Jeg skal dem passe på. Og det er så så hårdt klart. arbejde, ikke også? Fordi disciplin, ikke også? Så lige pludselig så bliver det naturligt for dig. Man skal bare gøre det nok gange, indtil det bliver naturligt. Så får man en rigtig tankegang igen, jo. Og det er måske lige kroppen med også, som du siger. Ja, og der hjælper det måske også at tale om det. Også det, ja. Det er også det. Jeg har faktisk skrevet ned med lille familie. Jeg har skrevet 3 scener ned med datorerne. Den 13., 14. og 15. ikke også? Det var meningen, jeg ville have ryddet 3 butikker. Det var faktisk i går, og forgårs og i dag. Vi har ryddet 3 butikker fuldstændig, så vi har lagt et brev ind i hver butik, og så sagt, min hemmelige familie, den hemmelige familie under den der regning, den anden hemmelige familie under den regning, eller den tredje under den der. Hvor ville du have ryddet 3 butikker? Det var bare fordi, så kunne jeg betale min gæld, og så rejse mig, men det er jo ikke sådan, man rejser, så begynder jeg at blande det gamle ind i det jo. Så begynder jeg at blande det gamle ind på rundt i leje, bare for at vise, jeg kan altså tanke, altså, det er ikke fordi... Så den er ikke længere væk? Det. Nej, det er så hurtigt kan den komme, ikke også? Men jeg har allerede fået at vide, altså, det er godt, at jeg ikke gjorde det, ikke også? For så blander noget gamle nu ind i, jo. Det skal man ikke, jo. Man skal ikke bygge på det gamle. Jeg skal hele tiden passe på, er der noget af det gamle med i det her? Fordi så er det ikke rigtigt. Ja. Men hvordan, hvor er du så mest sårbar? Altså, fordi det er jo lige det her, det kan jo gå galt lige pludselig. Hvad er det, der kan tilte det? Det er nu i starten jo, ikke også? Indse, at man har lært at leve det nye. Man skal lige lære at leve det nye, og er tryg ved det. Så er der ikke nogen risiko mere, vil jeg sige. Sådan. Er ikke rigtigt? Man skal lige lære. Hvor langt er du? Hvad vil du sige? Hvor langt er du? Lige, altså, når jeg først begynder at få nogle kunder, og jeg ved, at jeg kan hjælpe dem på den ene eller anden måde. Og hvis jeg bare kan det, og de bliver glade, så kan jeg jo leve af det. Sådan. Ikke fordi jeg vil hellere hjælpe, for det er ikke fordi jeg skal for ikke for pengenes skyld, jo. Men jeg skal bare kunne leve af det, ikke også, så jeg kan køre rundt. Og så er jeg ikke afhængig af staten eller noget, jo. Mm. Det må også være skønt. Og jeg har også en kommune om det, altså der må være en eller anden, man skal jo lige have en chance for at kunne starte op, jo. Så jeg er ved at undersøge det nu, man skal lige, der er mange regler. Det er jo ikke bare blevet selvstændig, jo. Så det kæmper du med. Hvor meget skal du kæmpe med dig selv, altså for det her hver dag? Nu har jeg været igennem det værste. Jeg har faktisk været det, ikke? Faktisk ved du, hvad det værste var? Nej. Det var at tilgive mig selv. Jeg kunne nemmere for alt det lort, du har lavet? Jeg kunne nemmere tilgive mine fjender, end jeg kunne tilgive mig selv. Ja. Hvorfor, tror du? Det er fordi, jeg kan ønske mig selv noget godt, åbenbart. Ja. Det er også det, jeg også siger med min egen værste fjende, jo. Hver gang det virker godt, så skal jeg lige lade. Så det kan ikke være rigtigt, det her. Det er ikke til mig, det her. Men så skal jeg lige, ikke? Og så vil jeg også, vi skulle lige pludselig i forgårs, så skulle jeg bare fuck alt op. Nu har jeg ventet 4,5 måneder, så er det lige meget, at jeg lige skal vente en måned mere. Slap nu af, ikke også? Ja. Men det er fedt at have det sådan.
Er det ikke rigtigt? Men alligevel... Har det bedre med dig selv nu? Og det er så bare, jamen, ved jeg godt, du fandt ud af det. Jeg skal passe på, at man ikke blander det gamle ind i. Er der noget gamle ind i det, så er det ikke det rigtige. Eller hvis det ikke hvis folk er travlt, så skal man... Men har du disciplinen til det? Ja. Ja. For når jeg har det, 8 måneder har jeg passet mig selv, men jeg har ikke travlt. Så din pension rækker, så du kan Nu er holde det dig... lige rundt, ikke også? Nu har jeg så lige kommet bagud på grund af alle de her tosser, jeg bliver rullet af nu. Men fuck nu, det kommer stille og roligt. Jeg har sagt, at jeg snakker afdrømmet af ham. Ja, og det kommer du til? Og det kommer jeg til. Jeg bøffer ikke nogen. Nej. Og jeg kommer til at arbejde med det. Jeg kommer til Men den har du hængende over dig? Den har jeg hængende over mig, og det er sandheden jo. Og der vil det være fristende i dit gamle liv, bare lige at ribe et eller andet? Ja, bare så for at lukke. Fordi men det gør du ikke? Nej. Og hvad er grunden til, at du bare holder fuldstændig fast? Og det er også kommet alt muligt til, at lave hvis det er kriminelt, så nægter jeg godt, så må I nakke mig. Ja, hvad er grunden til, at du ligesom nægter det nu fra dag til dag? Ja. Fordi det er ikke vejen. Nej. Og det ved du, men det var det jo heller ikke før. Jamen, så vidste jeg da ikke. Nej, men det ved du nu. Ja, jeg er blevet mere overvåget. Og det er Guds skyld. Ja, det er det. Og min egen skyld også, som de siger. Fordi det er jo fordi, jeg har kæmpet igennem alt det, jeg har, at jeg er blevet klogere af det også. Jeg har udviklet mig. Jeg har også udviklet mig selv, jo. Men ja, det er de rigtige ord fra Gud, der har hjulpet mig. Fordi jeg har ikke fået de rigtige ord, så jeg har ikke kunnet rense mig selv ud, uden at jeg har fået de rigtige, han ikke lige sendt de rigtige tegn til mig. Det kan man jo ikke, altså det har han gjort, ikke? Men du siger, især børn, han snakker meget igennem børn, Gud jo. Indtil de 5 år, så begynder de at miste det. Noget man skal undersøge. Vi bruger kun 30% af vores lungekapacitet. Børn, de trækker jo helt dybt, bruger 100%. Men der er så meget stress, så man begynder kun at bruge 30% af vores lungekapacitet. Det er jo derfor, man skal trække hvert dybt. Der er en grund til, at vi skal bruge alle 100. Der er forskel på, om vi bruger 100 eller 30 på. Men vi bliver så stresset, at vi bruger kun 30. Så det er noget, jeg skal gå og træne på, det er, man skal gå og trække hvert dybt. Altså, det gør jeg heller ikke lige nu, fordi nu... Ja, det er godt. Men jeg kan godt høre, at du også bliver nogle gange forpustet, men det er også fordi, du har en... Og jeg ikke har været sammen med nogen længe, og så bliver man også mere ævrig. Hvis man lige har været isoleret, så går du til besøg, og så har man så meget, man gerne vil sige. Så kan man godt køre sig op. Ja, det er vildt nok. Men jeg mener bare, altså du har styrken, det kan du mærke. Det har jeg. Og du har viljen, det kan du også mærke. Jeg har lige sagt nej til det værste, altså. Der er ikke noget, der kan stramme mig nu. Har du noget misbrug? Har du noget... Jeg ryger med halsen, Så du har ikke, du ved, på den måde... Nej, der er ikke noget problem i dag, fordi det... Så du er der, hvor... Det er snart lovligt her i landet, jo. Står du så nu stærkest, altså som du nogensinde har stået? Ja, det vil jeg sige. Det er meget det, der kunne sige. Og så er jeg først ved at rejse mig, Kæmpe. Ja. Ikke? Men jeg har rejst, men nu skal jeg bare gå vejen. Det er det, nu skal jeg lære at gå vejen bare også. Og det er der, man rejser sig jo. Det er der, man bliver klogere jo. Ikke? Man udvikler sig hele tiden jo. Nu skal jeg først til at lære det rigtigt, når jeg går vejen. Jo. Jeg har rejst mig og lært en del. Nu skal jeg først lære det rigtigt, og så gå vejen. Er det ikke rigtigt? Det er rigtigt. Og nu fik jeg lige den der i dag, at man skal have kroppen med også. Jo. Man skal altså lige have det hele med. Så tør du tænke på fremtiden? Ja, altså, den blev jo stor. Altså, tror mig altså. Det har jeg altid ved med. Altså, prøv at gå ind på YouTube. Skriv mit navn, Brimo Larsen. USA, de er jo helt oppe at ringe. Jeg kan jo hente min fjernsyn hernede, der er med NBC New York. De er kommet ind til interview med i fængsel. Skal jeg hente det, så du selv? 5 minutter? Det er fint. De kommer i interview mig, så dem har jeg også kontakt til. Så at få min bog ud på amerikansk, det er så let som ingenting. Ja. Ikke? Og så er det et helt andet marked, vi snakker om. Så når min bog kommer ud, så er jeg sikkert resten af mit liv bare på den. Sådan. Og det er ikke for at sikre mig, det er fordi, det handler om at få budskabet ud. Det er det, der er vigtigt. Det er derfor, jeg skal finde mig selv, før jeg kan skrive om mennesket, jo. Man skal lige forstå tingene, og det tager altså tid. Da jeg blev løsladt, der var jeg særlig den, jeg plejede at være. Jeg vil selvfølgelig gerne have et godt liv, men jeg var jo den, jeg plejede at være. Dybt kriminel. Så dit budskab er nu? Ja, det er, at man skal være i ånden. Man skal mærke efter i ånden. Fjerne sig fra den larm dengang imellem, og lige mærke den ånd, fordi det er den, sandheden er. Og det er den, det store er. Det er 5.000 gange større. Det er ikke for sjov skyld med tantramassage og yoga og sådan noget der. Man skal ned i ånden, meditation. Er du i ånden? Det er der, det stærkt bliver, ikke? Og så bliver det 100 gange stærkere jo. Hvis der er ånd med i det. Har vi ikke også haft lidt? Og vi har også haft lidt af noget ånd. Ja, vi har også det, fordi vi er også gode ånd. Vi er gode om sådan. Rigtig god ånd. Tak fordi du ville være med. Rigtig god ånd. Tak fordi du ville være med. Rigtig godt. Tak fordi jeg måtte komme. Eller du måtte komme. Det er jeg glad for, Bo. Ha' det rigtig godt. Tusind tak for det. Tak for det. Det har været kraftigt. Det var godt. Okay. Tak for det. Så kan man sige